kulhydrater og diabetes. Når man har diabetes, er det vigtigt at kende til de forskellige typer af kulhydrater og vide, hvordan de påvirker blodsukkeret. Kulhydraters vigtigste funktion er at give kroppen energi. Og man kan dele dem op i tre grupper. Hurtige kulhydrater, langsomme kulhydrater og kostfibre. De hurtige finder vi naturligt i for eksempel mælk, frugt og hvidt brød. Og så er der en masse forskellige madvarer, som er tilsat sukker, som for eksempel slik og kage. De mere simple kulhydrater, som består af korte kæder af sukkermolekyler. De nedbrydes hurtigt i fordøjelsessystemet, og enkelte kan faktisk drøne direkte igennem tarmvæggen over i blodet. Når sukkeret kommer over i blodet, stiger blodsukkeret. Fra man spiser hurtige kulhydrater til det optaget i blodet, kan der gå få minutter. Når blodsukkeret stiger, producerer kroppen insulin. Insulin fungerer som en nøgle, der kan låse cellerne op, så sukkeret kan komme ind i de celler, der har brug for energi. Men har man type 1 eller type 2 diabetes, producerer man enten ingen eller for lidt insulin. Eller også virker insulinen ikke så godt. Det betyder, at man kan få højt blodsukker i lang tid, og det er ikke godt for kroppen. De hurtige kulhydrater skal man altså ikke have for mange af, når man har diabetes. Og det skal man i øvrigt heller ikke, hvis man ikke har diabetes. De langsomme kulhydrater findes blandt andet i rugbrød, gryn, kartofler, rodfrugter, ris og fuldkornspasta. Det er mere komplekse kulhydrater, som består af lange kæder af sukkermolekyler. De tager lang tid for fordøjelsessystemet at nedbryde, før de kan optages i blodet. Det betyder, at man føler sig mæt i længere tid, og blodsukkeret stiger langsommere. Det er sundt, fordi man får en bedre regulering af blodsukkeret. Man skal dog tænke over ikke at tilberede maden i for lang tid. Når maden tilberedes, så nedbrydes kæderne af sukkermolekyler, og så stiger blodsukkeret hurtigere. Derfor er det for eksempel bedre at spise en kogt kartoffel i forhold til en, der har været lang tid i ovnen. Til sidst er der kostfibrene, som er helt særlige. Man finder dem blandt andet i grove grøntsager, rugbrød, fuldkornsbrød, nødder og i skrællen på frugt. De består af lange kæder af sukkermolekyler, som vi kender dem fra langsomme kulhydrater. Men de er bundet sammen, så fordøjelsessystemet ikke kan nedbryde dem. De kan derfor ikke optages i blodet, og så stiger blodsukkeret langsommere. Men mad med kostfibre indeholder også de langsomme og hurtige kulhydrater. I rugbrød er der for eksempel samlet set næsten lige så mange kulhydrater som i hvidt franskbrød. Man optager dem bare langsommere. Kostfibre får altså de andre ting, man spiser til at fylde mere, så man føler sig mæt i længere tid. Og så er de gode for fordøjelsen og sænker kolesterolniveauet. Det er med andre ord rigtig sundt og godt for blodsukkeret at spise kostfibre. Så husk, hurtige kulhydrater optages hurtigt og får derfor blodsukkeret til at stige hurtigt, men de gør os ikke særlig mætte. Langsomme kulhydrater optages langsommere og gør os mere mætte. Kostfibre optages slet ikke, men gør os mætte og er gode for fordøjelsen. Når man har diabetes, anbefales det, at man er særligt opmærksom på at skrue ned for hurtige og op for langsomme kulhydrater og kostfibre. Læs mere om diabetes på videnscenterfordiabetes.dk. Tak fordi du kiggede med.